Ja, jeg skal lige vise jer, hvordan sådan et spiometer det skal bruges. Skal bruge det i forbindelse med øvelsen til vitalkapacitet. Spiometer det skal gerne se sådan her ud, når I får det ud af æsken. Dertil der skulle I så bruge sådan et antibakterielt filter, og de to de skal simpelthen bare sættes sammen, så de passer sammen. Udover det, så skal I lige have sådan et engangs mundstykke sat i enden af os, og så er I egentlig ved at være klar til brug. Så skal vi selvfølgelig lige have den forbundet til computeren, og det gør vi med USB, sådan et mellemled her, en GoLink, som lige skal sættes sammen med spiometeret, og så skal du ellers bare sætte USB'en direkte ind i computeren og åbne Logger Pro. Det viser jeg lige nu. Så, nu er vi inde på skrivebordet, og vi skal bare finde Logger Pro-ikonet, og så er det ellers bare klikke det åben. Og der går lige lidt tid, så skulle den meget gerne selv genkende, at det er et spiometer, vi har gang i her. Og så skal vi... Så går man ellers ind heroppe i den her hovedbjælke her, hvor der står flow rate. Den skulle lige have ændret til long volume, fordi vi skal jo se på vitalkapaciteten. Så er vi nødt til at skal kende til, hvor meget luft der kan komme ud af ind af lungerne. Så der vælger man altså den her toeren long volume. Så skal vi lige have den kalibreret, spiometeret kalibreret. Der går man altså op i experiment heroppe, og så vælger man calibrate et eller andet sted hernede. Dernede calibrate, og der står GoLink spiometer. Vælg den. Så går man ind i calibrate now, som du kan se. Og her går man ellers ind og siger, at der skulle gerne være et luftskifte på 0 liter per sekund lige nu. Og man skal huske at holde spiometeret i den rigtige position. Det viser jeg lige nu. Nu trykker jeg lige keep her, og så skal jeg nok vise, hvordan spiometer det skal holdes, når man kalibrerer den. Og jeg skal lige sige done, og så er den klar. Som du kan se nu, så er spiometeret her fremme. Og det handler om, det der skal både når man puster i det, når det skal kalibreres, så skal det holdes vertikalt. Det vil sige, det sorte man holder ved, det skal vende ned mod jorden. Så skal man forsøge at holde resten vandret, altså røret og bakteriefilter osv. Så det skal man så gøre, både når man puster i det, og specielt når man kalibrerer. Så husk det. Nu er vi tilbage her, og vi havde lige fået kalibreret det, hvor inden vi kunne gå i gang med at lave de første målinger. Vi skal også lige have den nulstillet, og det gør man simpelthen bare hernede, inde i experiment igen, ned, vælge 0 og tryk nulstil. Så er vi klar til at skal prøve at lave den første måling. Og når forsøgspersonen han ellers er klar, og spiometer det bliver holdt i den rigtige position, så trykker man bare på collect-knappen her, og så puster og trækker han ellers bare vejr i spiometeret. Det prøver vi lige. Altså tryk heroppe på collect. Og så trykker man ellers bare stop igen. Det har jeg allerede gjort. Og der kan vi se, at der kommer et eller andet udslag på grafen her. Og man kan lige justere akserne med at flytte herude. Man kan klikke på y-aksen, og så kan man køre op og ned. Og så kan vi se nu, at jeg har min lungevolumen her, at først så har jeg taget 3 liter ind, og så har jeg så spyttet cirka 3 liter ud igen. Når man så skal beregne vitalkapaciteten, så tager man selvfølgelig bare forskellen fra top og bund på den her kurve, der viser volumen i liter som funktion af tiden. Og der kan jeg så se her, hvor jeg har lavet en inhaleret alt hvad jeg kunne, og så har jeg ellers eksaleret luften bagefter. Og det kan man så få programmet her til at analysere sig frem til, og det er bare ved at gå op i og trykke på den her statistikknap der er heroppe. Men først så skal man lige highlight det felt man ønsker at få analyseret. Så nu highlighter jeg her, hvor jeg kan se top og bund er på diagrammet her, og så trykker jeg ellers op i stat, og så kan jeg se at der er en maksimumværdi på 2,76 liter, og så kan jeg se at der er en minimumværdi på minus 2,4, og så er det ellers bare forskellen mellem de to, som udgør min vitalkapacitet. Hele seancen den gentager man så selvfølgelig 3 gange, og så tager man gennemsnittet af det her. Og når man skal i gang igen, så går man op i experiment, og så trykker man ellers clear latest run herover, og så forsvinder dataen, og så er man ellers klar til at trykke på collect, og så starte forfra igen. Og nu skulle I være i stand til at bruge
spiometeret og lave den her øvelse.